Harpens kraft. Medvirkende. Hr. Peder, hans brud, 2 søstre og havmanden. Hr. Peder rider ud for at møde sin brud. Min kæreste, hvorfor er du så ked af det? Er du ked af det, fordi min sadel eller min hest ikke er god nok? Eller er du ked af det, fordi vi er forlovet? Nej, det er ikke derfor. Så er du, fordi jeg ikke er rig, eller fordi vi ikke er rigtig forlovet? Nej, det er heller ikke det. Så er det, fordi din far er død, eller fordi du ikke er hjemme? Nej, det er heller ikke det. Jeg sørger, fordi jeg kender min skæbne. Jeg sørger kun på grund af Bredden Bro, for der faldt mine 2 søstre ned. Så du skal ikke være bange, jeg sender 12 af mine mænd med dig. Han gav hesten guldsko på, så red hun hen til Bredden Bro. Men da hun kom hen til Bredden Bro, snublede hendes hest på 4 og 15 guldsøm. Jomfruen faldt ud i en stridstrøm. Hr. Peder vendte sig hurtigt om. Han ledte grundigt. Hent min tamburin! Hr. Peder begyndte at spille med lyst. Der var intet, der rørte sig. Han slog så meget på tamburinen, at alle kunne høre det. Manden kom op fra bunden. Han havde bruden i hånden. Kære herr Peder, du behøver ikke spille mere. Her er din brud. Jeg vil kun have min brud. Jeg vil også have hendes 2 søstre. Hr. Peder spillede igen på harpen, og små fugle kom og lyttede med. Havmanden kom op fra bunden igen. Her er dine søstre. Min kære søster. Herr Peder, du behøver ikke spille mere. Jeg har ikke flere jomfruer, du kan få. Og Peder tog jomfruerne med hjem til sig, og han spillede for dem med glæde. Slut. Lader Daniela, Mie, Marie, William og Benjamin.